Der er en små flinse. Okay, den er meget smuk. Den er lige der. Der er næste. Ej, så er næste den. Så er du til på en måde. Ja. Hej, jeg er vikar for i dag. Nå, hej søde. Hvad skal du så lave i dag? Sig goddag til min lille søster. Skal ikke? Jeg har drømt på din lille søster. Hvad er din? Er helt stor for, at det er en god ven? Nej. Og hvad skal vi så lave i dag? Se den ud, gutter, så skal jeg vise, hvordan man tegner en stor diller. Vi skal lige undervise dem. Så det er, hvad hedder du som er? Asmus. Han hedder Asmus. Du får nemlig at lade Han er vikar. Du hvad? Ali. Han hedder Ali. prøv at vise, hvordan man kigger. Kom nu. Vi tager noget stik, ja. Nej, en dealer, Simon. Kæmpe dealer. Gutter, hvad giver det her? 2 plus 6. Nej. I har lavet række hånd op. 8. Men I glemte noget. I parentes, så vil der altid være sådan en satan her. Hvad fanden er det, Simon? Det er sådan en god dealer. Tag en ordentlig dealer, Simon. En ordentlig dealer. Jo. Det er fucking et godt tegn. Nå, filmer du, mand? Okay, vent. Nej, roligt. Jeg ved det godt, det er min dealer også nogle gange. Så nu skal jeg vise jer, hvad det her det er for et land. Nej, du skal tage en dealer, Simon. Så nu vil jeg fortælle jer lidt om Danmarks historie. Okay, er der nogen her, der kan fortælle mig, hvor Ribe er vist i livet? Den her. Ja. Nej, jeg kan da modvillig! Du må ikke svare mig. Undskyld. Tag, stop! Kom nu! Nej, stop. Så bliver det sgu ikke. Okay, er der nogen der kan fortælle mig, hvor København er? Ja. Jeg er i København. Han prikker lige i facen. Ja. Rigtigt! Giv mig den der. Okay, det var nok geografi for i dag. Så videre til matematikken. Okay, hvad er 6,5 plus 1,5? Det er 8. Nej, det er 8. Det andet skulle være. Det er nemlig 8. Lige med. Hvad fanden er det for en dealer, mand? Luk røven, mand. Det er sådan, du har det cool, du. Ej, det er så store der, mand. Okay. Hvad så? Filmer du? Ja. Må du ikke? Jo, han må da. Kom, Simon, underhold dem. De kommer ind til mig for at underholde dem. Dealer-time! Hvad har vi? Nu vil jeg fortælle jer om, hvorfor man skal bruge sådan en her, når du kører scooter. Det gør jeg altid næsten. Ja, klart. Totalt. Det ved du ikke. Det gør du ikke, for det gør min storebror heller ikke. Nå, okay. Det her, det er en fjernvarmevest. Det er sådan, hvis I tænder for en radiator, så skal I have det på. Ja, der er en af dine elever, der har skrevet det der. Åh, Simon, du har fået en kære. Det er min storebror. Ja, det er det. Hvad fanden er din storebror?